der tvang ham ned i sengen, og han kunne ikke rigtig komme op, men der er brugt alle drafter. Endelig så fik han sat sig selv om, men han mærkede ikke sin bagved sig. Man tog dybt roligt åndedræt og vendte sig om. Og der over ham svævede en stor hvid skikkelse med onde øjne, der kiggede ned på ham. Det var vidt. Det var et gespenst. Det var et spøgelse.